Programmet præsenteres af Oddset. Glenn, en stor sejr over Aalborg Freja i dag. Vi sidder på mange facetter af spillet, men hvad er det, vi kan tage ud af sådan en kamp her? Pokalfodbold, det handler om at komme en runde videre, det gjorde vi i dag. Tillykke til drengene for en professionel og en koncentreret indsats. Det er altid svært at få tempo i en kamp, hvor man selv skal sætte tempoet. En god start hjalp os på vej, fordi vi var indstillet rigtigt, og vi havde den mentalitet, der skulle til. Og med det hurtige mål, jamen, så fik vi en rolig kamp, som vi kunne kontrollere og få trænet en masse af vores relationer. Selvfølgelig er der plads til forbedringer, men jeg synes, vi skal se på det positive. Vi kom videre, vi holdt 0, og vi scorede 5 mål. Det i sig selv er ganske fint. Yeah, well, cup games are always tough. You know, it's the start of a cup, and we want to win this cup. You know, we saw that we could make the final last season, and you know, we had to start off good, and we scored in the first minute, and it was a professional performance, and we won 5-0, so it's good. Of course, there was a lot of levels between the teams, but how was it to create so many chances? Yeah, well, it's always nice to create so many chances, and you know, we scored 5 goals and kept a clean sheet, which was the most important, you know. And now we're just working towards the next Superliga game. You know, we have a lot of time till then. We're going to be training hard and hopefully get the 3 points on Monday at home. Du nævner selv, at holdet kom ud med et positivt udtryk. Hvor tilfreds er du med det? Jamen, det er jeg meget tilfreds med. Det handler om, at pokalen er vigtig i AGF, og vi havde en god oplevelse sidste år. Den vil vi gerne opleve igen, hvis det kan lade sig gøre i den her sæson. Så vil vi tage det sidste step op, og det er det, det handler om. Og på baggrund af de seneste kampe, vi kommer fra, så er en sejr, det er en sejr. Det er rigtig vigtigt, og det giver lidt selvtillid, og det vi brug for. Nu venter en landskabspause. Hvad er det, vi skal arbejde med det næste halvanden uges tid? Jamen, nu skal vi have fundet truppen sammen. Vi har rystet posen lidt, og der er kommet en hel del afgang og nogle tilgange. Og det betyder, at vi skal finde hinanden, og vi skal have fundet relationerne, vi skal have fundet de forskellige positioner, sådan at vi kan angribe Superligaen, når vi går i gang igen hjemme mod FC Nordsjælland. Og der skal arbejdes rigtig hårdt på rigtig mange ting, sådan at vi kan komme med et stærkt udtryk og få sejren i den kamp. Yeah, well, we have a lot of time to work. You know, it's international week, you know, so we have some players away, but we have a lot of the squad here, and you know, we're going to be working a lot on how we play and getting used to each player, because there's a lot of new players and stuff like that. And you know, come Monday, I hope we're ready and we get the 3 points against Nordsjælland.